Vi vil så gerne være tutor og hjælpe de nye studerende med at falde på plads på studiet. Vi vil så gerne være tutor og sprede god stemning, for vi ved at smil er meget sund for psyken. Vi er søde, vi er sjove, vi er ansvarlige, og vi lover at gøre vores allerbedste. Ej, det er som om, at der mangler et eller andet. Ej, den bliver lidt kort. Sådan noget fagligt indhold. Ja, så måske vi lige skulle prøve at læse det der tutoropslag. Vi søger tutor, der er engageret og motiveret. Vi er engageret, motiveret og har lyst til at lægge tid og kræfter i planlægning og afvikling af ressourcer.